Jeg er Maria Gullager. Du lytter til yoga-podcasten med lyden af bedre liv. I dag skal handle om mønsterbrud. Hvordan bryder vi den negative sociale arv? Hvordan bliver vi glade for at være os selv som os selv på trods af en brudt start på livet? Jeg spørger Mette Glargaard, som selv er vokset op med forældre, der kæmpede med dæmonerne og altså omsorgsvigtede hende på det groveste. Hun hjælper andre mennesker med at komme af med diverse ubalancer i livet. Jeg er selv vokset op i en dysfunktionel familie og kender meget til både psykisk sygdom og misbrug og skamfølelse. Alt det her kan vendes og gør os frie og lad os leve et bedre liv. Så det er det, vi skal tale om i dag. Jeg håber, det vil berige dig. Velkommen indenfor. Jeg har en meget spændende gæst med mig i dag, og jeg har fået lov til at spørge om alt. Mette Glargaard, psykoterapeut og foredragsholder. Mindst. Ja, forfatter og coach og alt muligt, ja. Talkshow-vært. Ja, talkshow. Velkommen til yoga-podcasten. Tusind tak. Jeg er simpelthen så glad for, at du inviterede mig. Jeg kunne med det samme mærke, at det var et godt match, det her. Da jeg hørte din podcast, så blev jeg sådan helt blød og lykkelig i sjælen og tænkte, yes, sådan skal det være. Vores agendaer er slet ikke så langt fra hinanden. Nej. Og ja, vi skal jo tale om det at være fra en dysfunktionel familie. Muligvis være det, man kalder mønsterbryder. Både hvordan det har været, men også hvordan det er i dag, så at have den baggrund, ja, kan man sige. Ja. Og inden vi går i gang, ja, ikke, så kunne jeg godt tænke mig at sige noget. Fordi hvis, ja, der nu skulle sidde nogle lyttere derude, ja, og høre den her podcast, og undervejs blive helt vildt ramt i det, der bliver sagt, og tænke, ja, gud, det er mig, og nej, det er forfærdeligt, og hvad gør jeg, og nej, jeg er så fucked up. Ja. Så vil jeg gerne lige sige, her er et redskab, du kan bruge undervejs. Hvis du hører noget, og du mærker, at du bliver ramt, så prøv at lægge mærke til, hvor i kroppen bliver du ramt, hvordan føles det, og så bare ligesom træk vejret i det, og mærk, at det kan du godt rumme. Og så stil dig selv spørgsmålet, hvad kan jeg gøre for mig lige nu, sådan at det bliver godt at være mig? Fordi vores fokus, det skal være på os selv. Når vi skal hele, så er vi nødt til at være dem, der ligesom har fokus på os selv og tager os af os selv. Så vi starter lige med at, ja, men du sætter jo rammen, fordi det, redskab, det kan gå meget dybt, ikke? Og det, jo, kan også nogle gange være svært at høre om andres personlige fortællinger, fordi lige man er sådan, man kan jo blive ramt og spejle sig selv i, ja, det. Og, ja. Ja. Godt sagt. Jeg ved ikke, hvor meget dit overordnede projekt bærer præg af din baggrund, men jeg synes, når jeg læser på din hjemmeside, at jeg kan se en vis sammenhæng. Så hvis du skulle beskrive dit sådan livsprojekt, det her vil jeg gerne have andre mennesker til at forstå. Hvad går det så ud på? Oh, det er sådan et dejligt spørgsmål, fordi det er noget af det, jeg altid har fået skæld ud for. Okay. Så nu er jeg begyndt at sige, når folk spørger, hvad laver du? Så siger jeg, jeg er episodisk multipotentialit. Ja. Episodisk multipotentialit. Det vil sige, at multipotentialit betyder, at jeg kan en hel masse forskellige ting. Og episodisk betyder, at jeg gør dem i perioder, periodevis. Fordi jeg har altid fået skæld ud for, at jeg ikke har fokus, og jeg ikke har fundet en niche, at jeg ikke holder mig til én ting. Det har jeg lige fået at vide på LinkedIn. Fantastisk, yes. Og jeg synes jo, at jeg er godt klar over, at hvis jeg skal sælge en hel masse, så er jeg nødt til at ligesom være knivskarp. Den er jeg med på. Men jeg som Mette, som projekt, som vision, som overordnet livsmanifestation, jeg nægter simpelthen at have en ting, der er overordnet. Det der er mit projekt, så at sige. Men så, ja, for en uge siden, så sad jeg på en lille ø nede i Smålandshavet, ej, og kiggede ud over vandet, og det pis regnede ned, og så tænkte jeg, gud, alt hvad jeg laver, og alt hvad jeg nogensinde har lavet, der handler om personlig udvikling, det handler om at blive tydelig. Okay. For mig og for andre. Fordi når jeg er tydelig for mig, så er det enormt nemt at mærke, hvad der er rigtigt. Og når jeg er tydelig for andre, så er det enormt nemt at sætte mig selv i de situationer, der er gode for mig at være i. Og det er nemt for andre at se, hvem jeg er. At blive tydelig. Simpelthen. Be visible.
At blive tydelig, det er mit overordnede projekt. Du har også lilla hår. Ja, det har jeg lige. Og jeg elsker mit lilla hår. Ja, yeah! Elsker farve. Okay, så det, jeg tænker, fordi der, vi er en kreativ type, og så er der mange projekter i gang. Ja. Men altså, der må være sådan en gennemgående linje i det, du laver, fordi jeg synes jeg i hvert fald, jeg kan se. Og det kan også, jeg kan også hjælpe dig lidt, for der står noget på din hjemmeside. Ja. Åh nej, nu holder hun ordentligt imod mig. Kan du ikke genkende til noget af dette, så kan jeg hjælpe dig. Jeg tænker, det må være noget af din essens, det du har skrevet her. Ja. Selvom jeg er dygtig, er jeg ikke sikker på, at jeg er god nok. Knas i virksomheden. Bekymringer om, hvad andre tænker om mig. Jeg føler mig ikke forstået. Det er min, ikke? Mm. Vi har medarbejdere med stress på jobbet. Jeg kan ikke mærke mig selv. Jeg jager sted uden at have tid til mig selv og mine drømme. Ja. Er det, kan man sige, det er sådan bullet points. Det her kan du gøre for mennesker. Ja, altså, ja, jeg synes jo igen, så er det jo meget spredte ting, du læser op der, ikke? Det er jo ikke samme boldgade, det hele. Men det handler igen om det der med, er det mig, der er den vigtigste i mit liv, eller er det noget andet? Er jeg i virkeligheden blevet opdraget til at synes, at det er noget andet? Jeg skal præstere, eller skal leve op til forventninger, eller jeg skal dit og dat og dut. Og når jeg, hvis jeg har det sådan, at det er andres dagsorden, der ligesom styrer mig, så er jeg utydelig. Ja. Så sætter jeg mig ikke igennem, så er det ikke mig, der bestemmer, hvad jeg skal i mit liv. Og jeg er helt med på, at vi kan ikke bare sige vores job op og skride af helvede til at rejse verden rundt og sådan noget. Der skal penge til, at vi skal mad på bordet, tage overhovedet, alt det der. Men det er heller ikke udadtil, vi skal være tydelige. Det er indadtil, vi skal være tydelige. Jeg skal vide, hvem jeg er, for så kan jeg sætte mål, så kan jeg gå bevidst efter det, jeg gerne vil. Ikke? Og det tænker jeg, det er måske det, de bullet points indeholder alle sammen. Det er noget med, er det dit liv, eller er det ikke dit liv? Ja. Så hvordan kommer opvækst ind i det? Da jeg læste det der med, at jeg ikke føler mig forstået, det er sådan en, jeg tænker, det trækker tråde tilbage til min barndom. Mm. Og du skriver også et sted om, at du har følt dig ubetydelig, uinteressant og ensom. Ja. Det har jeg lært udenad, for jeg synes simpelthen, det beskriver det så godt, hvad jeg også fantastisk. Har prøvet. Fantastisk. Fantastisk. Sådan, altså, det er lige meget med dig. Ikke? Ja. Så det tænker jeg, det kan godt gøre for mig i dag, at jeg nogle gange kæmper med ikke at føle mig forstået, fordi jeg har sådan et filter. Ja. Så hvad sker der, når du ikke bliver forstået? Hvordan reagerer du? Jeg bliver sur. Du bliver sur? Ja. Ej, jeg bliver ikke aggressiv. Nej. Men det er sådan en meget velkendt følelse af at stå udenfor, og ikke være som de andre. Og det er derfor jeg kalder mig excentriker, fordi jeg synes, jeg afviger fra midten. Ja. Og det tror jeg ikke, vi alle sammen gør. Men jeg har bare følelsen ret tit selv. Jamen, jeg kender den så godt, den der med at stå udenfor. Jeg har også følt mig rigtig meget udenfor og ensom. Og ryger stadigvæk ind imellem i det. Det? Ja, det gør jeg. Men det, jeg husker, når jeg gør det, det er, at for det første, så er jeg kun så udenfor, som jeg selv gør mig. Ja. Jeg har til enhver tid mulighed for at gribe min telefon og ringe til en, der elsker mig. Og sige, lige nu, der føler jeg mig ensom. Gider du ikke lige sige noget? Tal lige med mig. Ja. Fortæl, hvordan du har det. Lad os lige snakke lidt. Ja. Og den anden ting, det er jeg betydningsfuld for mig? Forstår jeg mig? Altså, hvis nu jeg sad ved siden af en kopi af mig, i den situation, hvor jeg ikke bliver forstået, hvor jeg føler, at nu er der ikke nogen, der forstår mig. Hvis så der sad en kopi af mig ved siden af mig, ville hun så forstå mig? Ah. Ja, ville hun så forstå mig? Og hvis hun forstod mig, hvordan ville hun så reagere? Hvad vil hun sige til mig? Hvad vil hun gøre, hvis hun forstod, hvad det var, jeg gik igennem, hvad det er, jeg føler, og hvad det er, jeg mærker? Og på den måde laver jeg vi dropper lige de fancy ord. Jeg laver en spejling af mig selv, og så bruger jeg simpelthen den til at arbejde med, sådan at jeg husker, det er mig, der skal forstå mig. For det er jo sådan, det er. Jeg er det vigtigste menneske i mit liv, og derfor er det mig, der skal forstå mig. Og når jeg forstår mig, så er det i virkeligheden i første omgang ligegyldigt, om andre forstår mig. I anden omgang, så er det et værktøj til at gå ud og finde de mennesker, som så forstår mig. For de er derude, men når vi er vokset op i en dysfunktionel familie, så tiltrækker vi det, vi kender. Vi tiltrækker ikke det, der er sundt, vi tiltrækker det, vi kender. Og det vil sige, hvis jeg er vokset op i en familie, hvor ingen har forstået mig, så vil jeg fylde mit liv med mennesker, der ikke forstår mig. Wow. Ja, og det er jo klart, fordi jeg ved lige, hvordan jeg skal navigere følelsesmæssigt i det. Jeg ved lige, hvordan det er at være en, som ikke bliver forstået. Så i virkeligheden er det trygt. Når du siger tiltrækning, snakker vi så loven om tiltrækning? Ja,
Ja, okay. Ja, ja. Ja den jeg, har jeg ikke så meget forstand på. Nej. Jeg har ikke fulgt men den. Det sker. Men jeg tror, at det er sådan, det er. Ikke? Det, jeg sender ud, det er det, jeg får igen. Okay. Ikke? Hvis jeg ikke elsker mig selv, hvis jeg hader mig selv, hvis jeg taler grimt om mig selv, så vil jeg jo tiltrække mennesker, der behandler mig af helvede til. Okay, ja. Og som hader sig selv måske også. Måske, eller? Ja. Det, det kan jeg ikke vide. Men kan du genkende situationen, hvor du sidder i et selskab, hvor du ved, eller formoder, tit formoder vi jo ting. Lad os nu sige, at du ved, at alle de andre kommer fra sunde, velfungerende kernefamilier, som altså er lykkelige og har god forbindelse til mor og far og søskende. At, kan du så genkende, at du føler dig lidt fjern fra deres virkelighed? Jeg kan meget godt genkende, at jeg kommer til at føle mig fjern. Og jeg kan også huske, at når jeg har siddet i situationer, hvor jeg har troet, at dem, jeg sad sammen med, var fra lykkelige familier, fordi sådan er det jo sjældent. Det kan godt være, at det ser sådan noget ud på overfladen, men det er jo, vi taler om, at 70-80% af Danmarks familier, der er dysfunktionelle. Så hvis man sidder i et selskab med 20 mennesker, så er der 18 af dem, der er fucked op på en eller anden måde, ikke? Men jeg har fundet en dejlig strategi til, når jeg sidder i nogle selskaber, hvor jeg kan mærke, at her er nogle mennesker, som virkelig lyder og opfører sig som nogen, der har det godt og hviler i sig selv. At så vil jeg gerne, anerkende dem. Der er sådan et dejligt ord på engelsk, der hedder validate. Jeg vil gerne validere dem. Jeg vil gerne anerkende, at jeg oplever dem som rigtig dejlige mennesker. Og når jeg gør det, så kan jeg mærke i mig selv, at så bliver jeg også et dejligt menneske. Så hvis der sidder, for eksempel, nu sidder Lone over for mig, og hun sidder bare og virker sådan fuldstændig i senden, og hun er lykkelig, og hun er glad, så vil jeg sige det til hende, så vil jeg sige, ej Lone, jeg kan godt sige dig, det er så dejligt at være sammen med dig, fordi jeg oplever virkelig, at du er et menneske, som er i dig selv, og du virker så rolig, og du virker så velovervejet, det er simpelthen så, det jeg nyder bare at være sammen med dig. Og så vil hun jo sige, tak, hvor er det sødt af dig at sige, bum, og i det øjeblik, så skabes der en connection fra mig til hende, og til hendes ro og hendes stående i sig selv, så jeg kan mærke, hvordan det er at være en, som står i sig selv. Det vil jeg kunne mærke, når jeg anerkender hendes stående i sig selv. Jeg kan jo kun se hendes sundhed, fordi jeg har den i mig selv. Ja. Vi kan kun se noget i andre, vi har i os selv. Ja. Så den er derinde. Og der er også noget stærkt ved at kunne anerkende en anden, uden at gøre sig selv mindre. Ja, lige altså, præcis. Det er ikke, fordi jeg ikke også er alt det, jeg lige har beskrevet om dig. Lige men, præcis. Altså, lige præcis. Stor nok til at anerkende andre. Ja. Ja. Okay. Rigtig god pointe. Ja. Meget god pointe. Det er vigtigt ikke at gøre sig selv mindre. Ja. Ja, det er simpelthen forbudt. Hvis der sidder nogen derude og lytter til det her, og I har vant til at gøre jer selv mindre, så er det slut fra nu af. Det er forbudt. Men og det er også den følelse, ikke også? Ja, det altså, er det. Ja. Ja. Nu har du jo også lavet det her nu. Jeg er ikke lige så god som den og den, og jeg er ikke lige så dygtig som den og den, og jeg kan ikke det og det. Det er ligegyldigt. Du er dig. Find ud af, hvad du kan så. Ik? I stedet for at kigge på alt det, du ikke kan, så find ud af, hvad det er, du kan. For du kan noget, helt sikkert. Det kan være, at du er pissegod til at lave frikadeller, eller det kan være, at du er enormt god til at vaske bil, eller slå græs, eller sy en skjorte, eller du kan et eller andet. Gå i gang med at gøre det til en eventyrrejse og udforske, hvad det er, du er god til, og hvad det er, du godt kan lide. Hvad er din passion? Er du helt vild med at plante haven til og nusse og rydde ukrudt og sådan noget? Altså, vi kan alle sammen et eller andet. Så gør det til en succes. Overdriv glæden ved det. Ja, og gør det til et eventyr. Gør det til et eventyr. Ja. Jeg er på et eventyr, der handler om, at jeg skal finde ud af, hvad jeg er god til og hvad jeg godt kan lide at lave. Ja. Jeg vil prøve alt det, som jeg kan se, andre bliver glade af. Og så vil jeg prøve at se, om det er noget for mig. Mm. Har du følt dig underlegen, når du har lavet Mettes Hjørner, som jo er det her YouTube talkshow, kan vi kalde det, med forskellige mennesker inden for selvudvikling. Ja, det er det, der er rammen. Ja, det er rigtigt. Som du interviewer om ret store emner. Har du nogensinde følt sådan, hvordan skal jeg lige forholde mig her? Nej, men ved du, hvor jeg har følt mig sådan? Ja. Det er, når jeg er gået til yoga. Nej! Jeg er simpelthen så stiv i kroppen, og jeg har været det hele mit liv. Jeg tror, jeg er født stiv. Og det vil sige, det er altid mig, der vælter. Det er altid mig, der ligner idioten på måtten. Og jeg har det så dårligt. Og ved du hvad? Nogle gange i starten, da jeg begyndte at gå til yoga, jeg har gået nogle forskellige omgange.
i starten, da jeg begyndte at gå til yoga og ligesom havde arbejdet med min personlige udvikling, så gav jeg mig selv lov til også nogle gange simpelthen at græde, når jeg var til yoga, for jeg følte mig så kikset og så skamfuld og så forkert, og så jeg bliver aldrig dygtig til det her, og jeg kan bare ikke finde ud af det, og det provokerer mig helt vildt, at jeg skal stå i den her positur, hvor jeg ligner en idiot. Med kæmpe læring, ikke også, i forhold til livet, i forhold til, ja, hvordan det, ja, det spejler livet, det der sker, ja, på yogamotten. Ja. Og en lille insider-viden, det er jo en succes for en yogalærer, hvis der er en, der græder. Ja, fedt. Yes, der er noget, der trænger igennem, ikke, ja, også? Ja, lige præcis. Jo, de forstår, ja, noget. Ja, nå, fedt. Ja, ej, vil du være, det er, så jeg det, kender rigtig nok, godt det, følelsen. Det skal vi nok finde ud af med det. Ja. Lad os gå lidt videre. Jeg har jo mindst to runder, vi skal igennem. Vi skal igennem en, ja, hypnoserunde og en excentrikerrunde. Okay. Hvor jeg spørger om lidt af hvert. Jeg tror, vi skal starte med hypnoserunden. Jeg kunne godt tænke mig lige at komme ud i din krop. Ja. Præcis. Så hvis det er okay med dig, så lukker vi øjnene. Ja. Okay. Så vi lukker øjnene. Fordyber vejrtrækningen. Og lander med fødderne ned mod gulvet. Jeg skal lige sætte begge fødder på gulvet. Mærk, hvordan det føles at have dem der. Mærk, hvordan det føles at sidde tungt. Og med afspændte skuldre. Afspændt ansigt. Helt frie, bløde tændinger. Og så bare et fokus til åndedrættet. Og se om du kan finde sådan en fornemmelse af at være en hel krop. Fra dine fødder, du mærker ned mod jorden. Ja, dejligt. Helt ud gennem toppen af hovedet, ud i armen. Langt dybt ind i maven. Og så kan du forestille dig, at du begynder at gå. Så hvordan der ser ud, det er op til din fantasi. Men du går udenfor, og så går du ind i en kirke. Du åbner langsomt døren, knirker lidt. Og det her kirkerum er helt fyldt med mennesker. Klædt i sort. Folk græder. Er tydeligvis ulykkelige ud over alle grænser. Og de her mennesker er alle sammen nogen, du kender. Men du kan også mærke, at du på den måde ikke er ked af, at de græder, men bliver rørt over det. Og du går op foran i kirken for at holde en tale. Det viser sig, at det her er din begravelse. Men på forunderlig vis, så har du altså mulighed for at holde en tale her til sidst. Om hvad livet har lært dig. Og hvad du har lyst til at sige til dem, som har været rigtig tæt på dig. Hvis du skulle sige noget til dem om det allerbedste livsråd, du enten har fået af en anden, eller noget du selv har erfaret. Hvordan skal vi leve livet? Hvad vil du så sige her? Jeg vil sige, det er rigtig vigtigt at komme fra hovedet og ned i kroppen og mærke. Når vi mærker, så har vi livet lige i vores hulehånd. Og så gå efter det, der er sjovt. Gå efter der, hvor du virkelig kan mærke latteren, den bobler. Glæden, der risler igennem kroppen. Og jublen, begejstringen, der fylder dig over det hele. Gå efter det. Det vil være mit bedste råd. Og det kan vi kun, når vi er i kroppen. Vi skal ned i kroppen. Det skal ikke være oppe i hovedet. Hovedet er ikke særlig hjælpsomt. Men kroppen, den ved, hvad der er rigtigt. Den ved, hvad vej vi skal. Og den ved også, hvad der er sjovt og glædeligt og begejstrende. Så du ser ud over de her mennesker, ja, som er der. Er der nogen, der falder der
i øjnene, som du bliver glad for, at de også er kommet. Jamen, jeg kan se dem tydeligt. Jeg kan se, hvem det er, der sidder der. Og jeg kan mærke dem. Jeg kan mærke deres energi. Fordi jeg har opbygget et netværk af mennesker i mit liv, som jeg mærker, og som er der, og som, hvor vi går dybt, og går højt, og går langt. Så de sidder der. Ja. Hvad har du med garanti opnået på det her tidspunkt? I din fantasi, hvad har du opnået nu, som du er stolt af? Dybest set, så kunne jeg dø i dette øjeblik og være tilfreds med mit liv. Fordi jeg har gjort det til en hellig pligt for mig selv. At sørge for ikke at vente med det, jeg synes er vigtigt. Så jeg får altid sagt, at jeg elsker dig til alle de mennesker, der betyder noget for mig. Og jeg får altid søgt det, der giver mig glæde og som giver mening. Og jeg venter ikke i morgen med at købe det, jeg gerne vil have. Ikke er jeg rig, for det er jeg ikke, men hvis jeg har råd til det, så køber jeg det. Jeg venter ikke. Jeg følger virkelig den vej, jeg er på. Ikke krampagtigt, ikke som en kamp, men jeg er virkelig i flow rigtig meget af tiden. Sidste spørgsmål her, hvor du står her i kirken, eller er i det her mood. Lykkedes du med at være en mønsterbryder i forhold til det hjem, du kom fra, den sociale baggrund, du har? Hell yeah! Og ikke nok med det, men det lykkedes også at tage anden halvdel af lige præcis den der opgave på mig, og det var at være rollemodel og vise andre, hvordan man kommer ud på den anden side. Fordi det er lige så vigtigt, at når vi får noget, som er værdifuldt, så skal vi dele det med resten af verden. Du er for vild. Du har så sagt den her tale, og folk de har fået budskabet. Så nu kan du forlade det her scenarie velvidende. Du går ud af kirken her, men velvidende, at det var en forestilling. Og du har many more years to come. Så du kan begynde at gå ud i solen. Kigge op mod den blå himmel. Og på et par dybe vejrtrækninger begynde at komme tilbage til det her øjeblik. Og øjnene åbne, når du er klar og lande. Og så lige en tår vand. Ja. Det er en dejlig øvelse. Jeg var lidt bange for at få dig til at græde, men begyndte sådan helt selv at tage op. Når du siger sådan det der med, at du faktisk altså kunne dø nu. Ja. Det er da det største, altså, at have den oplevelse. Ja. Jeg synes, døden er inspirerende. Jeg synes, døden er mega inspirerende. Andres? Altså, døden er inspirerende, fordi at den tvinger mig til at se på mit liv og sige, hvis jeg skal dø om en time, er der sådan noget, jeg mangler at gøre. Hvis jeg skal dø i morgen, er der sådan noget, jeg mangler at få lever gjort. Lever du sådan? Så lever jeg. Sådan lever jeg. Jeg har jo to forældre, der har begået selvmord. Har de begået selvmord? De har begge to begået selvmord. Og ikke nok med det. Jeg har også min første store kærlighed begik selvmord. Og jeg ved godt, jeg når lige at tænke, når jeg siger det. Så du har noget med folk i dit liv, der går selvmord. Hvad er det, du gør, som får dem til det? Nå, og den første mand, jeg var gift med, det første lange forhold, han valgte at lade sig indlægge på den lukkede, efter jeg gik fra ham. Og skrev et selvmordsbrev. Så jeg har haft døden. Han begik ikke selvmord? Han begik ikke selvmord, nej. Jeg har haft døden rigtig, rigtig tæt på, og det at vælge livet fra. Og jeg synes faktisk, det kan godt være, at det lyder lidt bizart, men jeg synes faktisk, at det er noget af det, der har hjulpet mig til at huske at vælge livet til. Det lyder ikke bizart. Jeg vil ikke være en, som har lyst til at dø. Jeg vil være en, som har lyst til at leve. Ja. Tak til alle dem, der tog deres eget liv, fordi de synes, det var et shitigt liv, og dermed mindede mig om, at sådan skal det ikke være for mig. Synes du, det er i orden at vælge
Ja, ja, det synes jeg. Den kommer naturligt. Ja, det synes jeg. Ja, og jeg ved godt, at så nu kommer jeg også i shitstorm. Jeg synes, jeg går både ind for dødshjælp og hele balladen. Jeg synes slet ikke, vi kan være bekendt at fratage folk retten til at bestemme over deres eget liv. Og ja, selvfølgelig er der nogle gange, hvor man virkelig ikke har lyst til at tage sit eget liv, men hvor det er et råb om hjælp, fordi man er så desperat og ikke ved, hvad man skal stille op. Og det er ikke de mennesker, vi taler om. Det er ikke dem, jeg taler om, når jeg siger, at vi skal have ret til at vælge selv. Fordi de vil jo ikke dø. De vil jo rent faktisk gerne have hjælp. Men der er nogle mennesker, som gerne vil dø, som virkelig er trætte af livet. Mm. Og de må gerne have lov til det. De må gerne have lov til at sige farvel. Og det er ikke tit, altså, at der er vel også nogen, som er syge. Ja. Er psykisk syge. Ja, og det er derfor, ja, de vælger det. Ja, og der vil familien jo blive ulykkelig. Ja. Men det er, altså, jeg vil ikke sætte mig til herre over, hvem der skal dø. Nej. Men jeg synes som udgangspunkt, at vi må selv vælge. Hvor gammel var du, da dine forældre døde? Jeg var 25, da min mor drak sig ihjel, og det var i 2011, at min far han tog sit eget liv. Okay, så det er 6 år siden. Mm. Så der var jeg 44. Ja. Havde du forventet det? Ja, det havde jeg desværre. Okay. Ja, det havde jeg. Så man set det komme. Når man er barn af en narcissistisk personlighed, så er det ikke sjældent, at forældrene truer med selvmord, hvis man ikke er der for dem. Og det er faktisk en reel trussel. Hvor rigtig mange andre mennesker, når de truer med selvmord, så er det jo bare noget, de siger for at få opmærksomhed, eller få hjælp, eller et eller andet. Ikke? Det kan stadigvæk være meget smertefuldt at være dem, og de kan have meget brug for hjælp. Men det er mere et råb om hjælp. Men når det er en narcissistisk forælder, så er det en reel mulighed, at de rent faktisk begår selvmord. Simpelthen som en straf. Altså, ja. Min far truede også med det. Okay. Så jeg kender det godt. Men gjorde han det? Det levende, nej. Nej, okay. Noget bipolar, hvis man skal gætte diagnostisk. Fik du talt med ham om det? Nej. Mm, jo, altså jeg har nok forenet mig med ham nu her som voksen. Ikke? Jo. Men altså som barn forstod vi slet ikke hinanden, og jeg var frygtelig bange for ham. Ja, så, ja. Okay. Og har selv lidt af selvmordstanker. Ja. Altså det tænker jeg, det er der blevet lagt ned i mig på en eller anden måde som en udvej. Ja. Når livet er blevet fortrængt, ikke? Ja, men det tror jeg altså også, vi er rigtig mange, der har. Ja. Jeg har siddet med hovedet på vej ind i ovnen, du ved, og tænkt, hvad er den mest smertefuld, og hvordan tager jeg mest hensyn til de andre, så de ikke skal finde mig i en ulækker pøl af et eller andet, ikke? Mm. Ja. Har du tænkt dig? Ja. Det er faktisk meget sødt. Altså, ja. Vinter sådan, og frost og en flaske whisky, det er sådan. Fordi så sover du stille ind, der er ingen smerte. Og du er jo helt stiv, når de finder dig. Du rådgiver mig nu. Ja, ja, det er godt. Ja, dem der så ude, hvis der sidder nogen. Så. Nå, men jeg har faktisk gjort det, at jeg ligesom har tænkt, jeg skal have en backup plan, hvis jeg en dag bliver træt af livet, så gider jeg ikke at være sådan en, du ved, så vil jeg bare have mulighed for at gøre det, og bare gå ud, og på en eller anden måde, så giver det mig mere lyst til livet, at jeg ved, at der er en mulighed at gøre det på, som er smertefri, og som ikke sviner. Du har faktisk valget. Jeg har valget. Uden gris. Jeg ved godt, det er lidt bizart, men altså. Jeg forstår det. Ja. Har du kæmpet med de samme issues, som dine forældre har? Ja, det tror jeg, jeg har. Det tror jeg, jeg har, fordi min mor hun havde voldsomt lavt selvværd. Hun følte virkelig ikke, at hun var værdig, eller dygtig, eller smuk, eller god nok, eller noget som helst. Og det har jeg jo også kæmpet med hele mit liv. Min far kæmpede med ensomhed. Han kunne ikke forstå, at han ikke kunne skabe en familie, at han ikke kunne lave den der trygge familie, som han egentlig gerne ville have. Og det har jeg jo også kæmpet med. Jeg har også følt mig utrolig ensom, så jeg har virkelig kunnet mærke deres temaer imprintet i mig. Men jeg har jo bare været heldig, at jeg har levet i en tid, hvor der var mulighed for at gøre noget ved det. Ja. Hvad mener du, når du siger det? Er det tiden, der har hjulpet dig? Jamen, terapi er acceptabelt, og der er masser af selvhjælpsbøger på, nu er jeg jo rimelig god til sprog, ikke? Så der er masser af selvhjælpsbøger på engelsk. Har du læst dig ud af... Nej, for sent. Jeg har 350 terapitimer bag mig. er det helt uundgåeligt, hvis vi snakker generelt til folk? Nej. Nej, så skal man nej. Terapi. Det kommer sgu an på, hvor fucked up de er, og hvilken måde de er fucked up på. Det er ikke så vigtigt med terapi, men det er vigtigt at tale om det med nogen. Okay. Fordi det er, når vi, nu ved vi jo rigtig meget om hjernen, og det kunne vi jo lave en helt separat podcast om, fordi det er så fantastisk spændende med hjernen. Ja.
Men de følelser, vi slås med, når vi omsætter dem til noget kognitivt, det vil sige, at vi tager følelsen af for eksempel sorg, og så taler vi om den, så er det ligesom at forløse den. Det er ligesom, at når vi skal tisse rigtig meget, så går på toilettet og tisser. Det er samme effekt. Følelserne, de fylder ind i os, og når vi begynder at tale om dem, så giver vi dem ligesom udløsning. Og når vi går rundt og bærer på dem, så bliver de simpelthen, det bliver for hårdt for os. Så de skal ud, og derfor er det vigtigt at tale om. Men det er ligegyldigt, om det er en terapeut, eller om det er en præst, eller om det er en ven. Eller... Det er vel ikke helt ligegyldigt, hvordan det bliver modtaget, kan man sige. Fordi det kunne bestemt man jo, ikke ligegyldigt, kunne hvordan det er modtaget. Selskab, hvor de helt sikkert. Jeg har aldrig haft så mørke tanker. Det her kender jo mange, der sådan... Ja, men du kender jo AA-princippet, hvor folk de sidder og deler deres egen historie, og der er ikke nogen, der modtager det. Det kommer bare ud i rummet, og det er altså også hjælpsomt. Men selvfølgelig er det pisserat at blive modtaget, hvis man har noget at sige, ikke? Please forstå mig. Ja, please forstå mig. Og igen, hvis man er vokset op i en dysfunktionel familie, og er en, som tiltrækker nogle mennesker, der ikke er sunde for en, så har man måske ikke nogen steder at vende sig hen. Mm. Og så er det jo genialt, at vi har terapeuter, ikke? Ja. Men jeg vil gerne gøre mig selv arbejdsløs. Jeg kunne godt tænke mig at være med til at løfte, at vi får et samfund, hvor vi taler åbent om tingene, ligesom vi to har snakket om det der med at bare være åben og autentisk om det. Så er det det, der har hjulpet dig igennem? Altså terapi, det at tale om, det har simpelthen hjulpet dig ud af noget så dysfunktionelt og frygteligt. Ja. Det, og så kroppen. Ikke? Kroppen. Ja. Kroppen er vigtig. Hvordan kroppen, når ikke yoga? Hvad er det, dans. Elsker at danse. Ja. Ja. Og vejrtrækning, meget vigtigt. Det ved du også som yogainstruktør. Vejrtrækningen er jo... Ja. Alfa og omega for at skabe plads i kroppen og det hele. Okay. Ja. Ekscentrik og runde. Er du med så langt her? Ja. Godt. Så, jeg er den her ekscentriker, ikke også, som tør spørge om alt muligt. Det er du altså også, ifølge mig. Ja. Og vi har nogle lignende projekter, mig med yoga-podcasten og dig med Mettes hjørner. Så jeg kunne rigtig godt tænke mig at spørge dig til det. Altså sådan lige... op i fugleperspektiv, ikke? Hvordan føles det at være Mette som interviewer? For min del, ikke? Jeg har faktisk været enormt presset i mange af de her situationer, der jeg har siddet og interviewet. Jeg har det godt lige nu, skal jeg skønne mig at sige. Det er godt, det er glad. Det er glad for. Men bare sidste interview var jeg... Ja. Sidste interview var jeg faktisk enormt presset. Altså, og det er også... Altså, det er tidspres, det er økonomi, og det er... Og sidste gang var der også en tekniker, og så er der også lidt med, wow, sådan en sej person, der sidder over for mig. Den kommer også op. Ja. Altså, det arbejder jeg med. Ja. Ikke? Men jeg indrømmer, at den er der. Hvordan, du har det ikke på samme måde, men hvis du skulle give mig et råd så der. Så vil jeg sige, netop det der med, at wow, det er sådan en sej person. Ja. Prøv at se på, hvad det er helt specifikt. Vær så konkret som muligt. Hvad er det, der er sejt ved den person? Og så stjæl det. Brug det som inspiration. Nej, hvor er hun dejlig til bare at åbne op og fortælle. Det vil jeg også være. Ja. Så det vil jeg gå rundt og øve mig i. Så vil jeg prøve at gå rundt og tale og sige højt, mens jeg går for mig selv. Bla, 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 bla. Og så vil jeg prøve at sige det til et eller andet menneske. Så fortæl noget, jeg skammer mig over og sige. Ved du hvad? Faktisk så skammer jeg mig pisse meget over dit og dat og dut. Ja. Altså brug det som en inspiration til at flytte dig til det næste level. Klart. Ja. En anden ting er, at jeg er meget opmærksom på, at min sindsstemning går direkte over i dig. Ja. Altså går over i gæsten tit. Og her sidste gang, hun var enormt grounded sig selv, så det er slet ikke for at sige det. Men jeg kunne bare godt mærke, at jeg var urolig. Nu lige den, jeg tænker på, fordi det var sidste gang. Men der kom altid sådan en efterrefleksion hos mig. Ja. Så jeg bliver jo sådan over selvbevidst, fordi jeg skal være rolig på dine vegne. Fordi jeg ved, ellers så smitter det, især hvis man ikke er vant til at give interviews. Mm. Så hvis jeg er sådan helt... Men hvad vil du gerne med det? Så bliver de også nervøse, ikke? Ja, hvad vil du gerne med det? Jamen, jeg vil jo gerne høre din historie, og jeg vil gerne høre din livsvisdom, og jeg vil bare gerne være sene for det, så jeg kunne godt tænke mig ikke at være så urolig, som jeg nogle gange føler mig. Og jeg ved, men det er også, man kan sige, uroen er jo også det, jeg bruger, fordi det er det, jeg spørger ind med. Det er fordi, jeg ikke kan finde at leve tit, eller det er fordi, jeg har mange spørgsmål til det gode liv, til hvordan finder vi den her ro? Ja, hvordan gør vi? Ja. Og hvordan bliver vi tydelige, som er det, du taler om meget, ikke? Jo. Så jeg bruger det også, men nogle gange kan det også være imod mig i selve interview-teknik-situationen. Ja. Men jeg tænker, gå ved, om det er en
angst-uro, eller om det er en begejstrings-uro. Ja. Fordi nogle gange, så er det sikkert også en begejstring. Det er sådan noget, jeg vil mere, jeg har 1000 spørgsmål, og jeg skal også lige. Og jeg tænker, det er jo ikke dårligt. Nej, det er rigtigt. Det er jo bare dig. Det er det sådan er du. Ja. Og jeg tænker, og nu gætter jeg. Men hvis der så kommer et menneske, som er meget roligt og meget grounded, så føler du dig ikke forstået i din energi, den måde du er på, fordi du er, så hvis de er meget rolige, så bliver du sådan, nej, så er jeg også nødt til at være rolig. Men det gør du jo ikke. Du kan bare være dig. Det har du faktisk noget ret i. Det giver meget mening. Okay. Jeg tror, jeg får øje på min uro, hvis den anden er helt rolig. Ja. Så kan jeg jo mærke, det sidder herovre. Ja. Ja, lige præcis. Hov, hvad er der galt med mig? Jeg er galt med mig. Jeg er ikke ligesom de andre. Ja. Okay. Okay, men så, hvad har du? Fedt, du spørger. Tak. Hvor er det fedt, du spørger. Nej, hvor er det godt. Jeg bliver helt vild med dig, når du gør det der. Det synes jeg simpelthen er så sejt. Hvor er det fedt. Ja, men du må have draget så mange erfaringer, ikke også? Ja, ja. Fra det der rum også. Jeg tror, der hvor jeg har været nervøs, det er der, hvor jeg har været bange for, at de skulle dømme mig som ikke dygtig. Men jeg tror faktisk, der hvor jeg har været allermest nervøs, det er jo i forhold til seerne. Gider de overhovedet se på det her? Er det overhovedet interessant for andre mennesker, det jeg sidder og babler om med de her mennesker? Ikke? Når jeg kan se, at der er et interview, der har 56 views, så bliver jeg sådan nej, det er et dårligt interview. Nej. Og så begynder jeg straks at tænke, hvad kunne jeg have gjort bedre? Skal jeg invitere den person igen, og så skal vi snakke om noget andet eller et eller andet? Altså, og der kan jeg godt mærke, at jeg skal sådan lige berolige mig selv og sige, hey, husk lige, at det er sådan, det er. Hvad henter du energien fra, når der ikke er lige så mange seere, som du godt kunne tænke dig? Hvor henter du energien til at blive ved hende? Jeg husker, at det er for mig, jeg gør det. Ja. Det er jo ikke for, det er ikke for seerne, jeg gør det. Det er ikke for seernes skyld, jeg laver med det hjørne, og det er sgu da for min skyld. Ja. Ja. Det er jo min lyst, der driver værket, ligesom din yoga-podcast. Ja. Ikke? Og hvis der så er nogen, der sidder derude og får noget ud af det, og føler, at de får nogle redskaber og et eller andet, top notch, fantastisk. Men du ved, Søren Kierkegaard, han var en meget, meget klog mand. Og han sagde, når vi i sandhed skal hjælpe et andet menneske, så er vi nødt til at møde dem der, hvor de er. For at forstå det, de forstår. Fordi hvis vi gør vores mere forstående gældende, så vil de have modstand, og så kan vi ikke hjælpe dem. Så derfor er vi nødt til bare at gøre det, vi gør. Og have den energi, vi har. Og lave det, vi synes er sjovt. Og så stole på, at de mennesker, som sidder derude, som synes det er fedt, at de får det, de skal have. Hvis og så fremt, at de ved, hvad en podcast er. Ja. Nogle gange så er det bare der, vi er nødt til at starte. Okay, der er en lille app, hvis du har en iPhone. Ja. Så går du ind. Altså, det er også nu, den frustration kan jeg godt føle på mig selv, at de kender slet ikke mediet. Nej. Men jeg ved, at de vil elske det, hvis bare... Ja, lige præcis. Og der er jo også folk, som siger, at jeg snakker med så mange på arbejdet. Jeg har ikke brug for at høre på det, når jeg kommer hjem også. Altså, der, man kan også, jeg kan føle mig overflødig med det her projekt. Ja. Genkender du det? Nej. Godt. Men jeg tror igen, det er det der med, det er jo mig, jeg gør det for. Ja. Så de må gøre med det, hvad de vil. Ja. Jeg er da ligeglad med, om der er 2, der ser det, eller om der er 100, der ser det. Jeg skal nok finde min form, der udvikler sig løbende, og jeg synes, det bliver mere og mere interessant. Hvis du ser det allerførste, en af de allerførste Mettes hjørner, jeg lavede, det var med James Price. Og jeg er fuldstændig vild med James Price. Han var pianist for min far på nogle af min fars revyer. Og jeg var så forelsket i ham dengang, altså James Price. Ja. Jeg var fuldstændig, jeg havde total crush på ham. Han var så lækker, han var så sød, og han smilede på den sødeste måde. Og da jeg så havde ham i stolen, så blev det bare det mest tamme, ligegyldige, kedelige. Og jeg mener, den mand, han har så meget at give, og jeg var slet ikke up to it. Det er præcis det der, min skuffelse. Men så er det jo bare sådan, det er. Det er, jeg har siddet med en så interessant person, og så har jeg ikke fået det ud, som jeg vil have. Og vi er nødt til at gøre fejl for at lære. Vi er nødt til at falde og slå os for at lære. Altså, når vi skal cykle, vi kan jo ikke sætte os op på cyklen, og så cykler vi bare. Nej. Vi skal jo vakle og vælte. Learning by doing. Ja, lige præcis. Ja. Vi er sgu nødt til det, og det er også den fedeste måde at lære på. Det er det altså. Og når jeg så ikke, for jeg har tænkt, jeg piller den af. Den skal ikke ligge offentlig, den der
Mettes hjørner udgave, fordi den er simpelthen ikke god nok i forhold til, hvad jeg laver nu. Men så tænker jeg, nej, fordi vi må da gerne se, at Mette har udviklet sig. Ja. Mette er blevet dygtigere til at stille nogle interessante spørgsmål og have en dialog. Jeg sad jo også tidestille og bare lod gæsten snakke. Ja. Nu sidder jeg og bla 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 bla. Jeg har også resten af bla bla bla, ligesom du gør. Det er meget inspirerende. Det er så fedt, fordi så bliver det en dialog. Ja, det er rigtigt. Mere end det bliver, nå, og hvad siger du så om det her emne? Ja. Ja. Er det faktisk det, jeg synes, det går skævt? Ja. Det er, når det ikke bliver en samtale, men bare spørgsmål svar. Lige præcis. Ja. Men vi må jo udvikle os og lære vores fejl og tillade os selv at gøre lære undervejs. Ganske enkelt. Sådan er det at være first mover, ikke? Jo. Så må vi gøre fejl, sådan så de andre, de kan sidde og tænke, ej, det hun lavede der, det var fandme ikke særlig smart. Når jeg skal lave en podcast, så skal jeg gøre det bedre. Så derfor inspirerer de andre. Ja, præcis. Ja, lige præcis. Om ikke andet for det. Ja. Så tak til dig, der lytter med. Det var lige det, vi videre her. Interessant. Okay, den sidste runde, kan man sige, det er de upassende spørgsmål. Fedt. Og det er, fordi jeg prøver at samle dem til sidst. Nu har jeg været meget fri her med dig. Ja. Så, fordi tit så får jeg nogle tanker. Ej, det vil jeg gerne spørge om, men det passer ikke ind i samtaleflowet. Og så det er på den måde upassende? Det passer bare ikke ind til det, vi skulle snakke om. Okay. Jeg kunne godt tænke mig at spørge dig, om du stadigvæk er plaget af, at du har... Da du er vokset op i en familie, som på den måde du er. Nej, det er jeg ikke. Og det betyder ikke, at jeg har sluppet alting. Men jeg er ikke plaget af det på den måde, at når de gamle mønstre dukker op, så får de ikke lov til at bestemme. For eksempel, jeg er sindssygt bange for, at der ikke er nogen, der kommer til min fødselsdag. Og det er jeg hvert år. Altså, det er bare... Men du inviterer bredt. Ja, ja, jeg inviterer, og så er du bange for, at der kommer. Ja, fordi jeg har oplevet rigtig mange gange, at folk ikke kom, da jeg var ung. Så de kom, at de gad ikke lige, og de havde ikke lige. Og nu er det jo helt fantastisk. Vi lever i en tid, hvor det er helt okay at sige 20 minutter før, det regner, så kommer jeg ikke alligevel. Så når jeg inviterer til noget, hvad enten det er fødselsdag, eller bogrelease, eller et eller andet, jamen så har jeg altid lige, jeg når lige at tænke, shit, der kommer ikke nogen. Der er ikke nogen, der synes, det er spændende nok. Der er ikke nogen, der synes, jeg er interessant nok. Der er ikke nogen, der gider det her. Og så må jeg ligesom være min egen gode mor og sige, er det en rest? Det var et gammelt mønster, vi røg i der. Og det er okay. Den må gerne være der. Den skal bare ikke bestemme, om jeg holder det her, om jeg nyder det, om jeg glæder mig over, at der kommer de tre, der kommer. Eller de 20, eller hvor mange, der nu kommer. Ikke? Fordi det ville jo være konsekvensen af det før i tiden. Det ville være, at når der så kom 7, så ville jeg stå og tænke, fuck, at der ikke er flere. Pis, mand, jeg er totalt fiasko. I stedet for at tænke, de der er 7, wow, de her 7, de er kommet, fordi de virkelig gerne vil være sammen med mig. Ja. Ja. Og det har jeg lært. Så mine gamle mønstre får ikke længere lov at bestemme. Nej. Så på den måde kan man sige, jeg er ikke plaget, fordi jeg har ligesom taget det ind. Og accepterede det. Og elsker det ihjel. Fantastisk. Ja, okay. Så du kan se det hele tiden. Så du kan godt se det sådan, det popper op. Ja. Men du håndterer det. Ja. Det er jo ligesom, hvis man mangler en arm. Os, der er vokset op i dysfunktionelle familier, vi mangler en arm på en måde. Og den kan jo ikke gro ud igen. Men vi kan jo sagtens få et fantastisk liv, selvom vi mangler en arm. Ja, okay. Mm. Så det er faktisk så signifikant. Ja, det synes jeg, det er. Ja. Jeg synes, det er nogle meget alvorlige ting. Vi går også rundt og tolker på, hvad folk siger hele tiden. Ikke? Ja. Eller rigtig mange gør nu. Det er en af de ting, jeg har fået vendt, så jeg næsten aldrig gør det. Hvis jeg siger til nogen, har du lyst til? Og de så siger nej. Så i gamle dage, så ville jeg have tænkt, begynder at græde. Shit, de gider mig ikke, mig ikke. Fuck, hun kan ikke lide mig. Det er fordi, fuck. Ja. Nå, men skal jeg så bare droppe kontakten, eller skal jeg ringe igen, eller skal jeg spørge? Hvordan eller... du nu? Så siger jeg bare, nå, okay. Og så finder jeg nogle andre. Og så er det fint inden så er det fint, ja, så er det fint. Fordi jeg mener, hvis de ikke gider mig, så holder de sig formodentlig væk. Ikke? Ja. De er jo voksne mennesker. De må selv tage ansvar for den relation, vi har. Jeg må stole på, at de ligesom siger til og fra. Jo, det er man nødt til. Ja. Nu har jeg også omgivet mig med nogle mennesker, som siger til og fra. Jeg kan være helt sikker på, at hvis jeg siger til min veninde Lene, hey, vil du med ud og danse 5 rytmer? Så vil hun sige, nej, det gider jeg fandme ikke. Og det er jo ikke, fordi hun ikke vil være sammen med mig, men hun gider fandme ikke at danse 5 rytmer, og det må hun gerne ikke gide. Ja. Jo, det er dejligt. Det er godt. Jeg har en veninde, som hele tiden spørger mig, vil du ikke med ud og vinterbade?
Nej. I år skal vi ud og vinterbade. Nej. Jeg forstår det ikke, altså. Det er, og folk bliver helt høje bagefter. Ja, bare sådan, jeg synes, hvorfor skulle vi gøre det her? Det er da super fedt, at de får det ud af det. Jeg skal bare ikke med. Nej, tak. Ja, det er rigtig rart. Altså også, at man ikke selv kan overskride sine grænser. Det kan vi jo godt stadigvæk. Ja, ja, ja. Ja. Ikke på den måde. Men også, at man kan stole på hinanden. Man kan stole på, at den anden siger ja tak og nej tak. Ja, det, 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 det. Ja, lige præcis. Ja. Og at jeg ved, at hvis de siger nej tak, så handler det ikke om mig. Og jeg ved også, at de mennesker, jeg har i mit liv nu, hvis jeg kommer til at træde dem over tæerne, så vil de sige, hov med det, ved du hvad, det der, det var sgu ikke så smart. Det gjorde lidt ondt på mig. Okay. Det er der nogle skønne mennesker, du har. Det er fantastisk. Og prøv at høre, de har arbejdet med sig hvem selv. Er jeg? Hvis jeg har så fantastiske mennesker i mit liv, så er jeg jo fucking fantastisk. Yay! Ja! Ja! Ja. Jeg synes, det at have fået de venner og de mennesker, jeg har i mit liv, det er mit livs største succes. Wow. Det er det virkelig. Fordi det er jo det, der viser, hvem jeg er som menneske. Ja. Og det, du fortjener. Ja. Ja. Sender ud. Ja. Mm. Wow. Så det er fedt. Men så når det er sagt, kan man også sige, man kan også være i en situation og nogle omstændigheder, hvor man er sammen med mennesker, som man ikke fortjener. Ikke også? Ja. Ja. Altså, ja. Som man så skal finde vej ud af. Ja. Så kunne jeg godt tænke mig at stille et andet upassende spørgsmål. Som jeg kom til at tænke på før. Hvad tænker du mest på? Det er sådan, jeg skal spørge. Hvad tænker du mest på lige for tiden? Lige for tiden? Du har sagt, at man spørger om alt. Ja, hvad tænker jeg? Altså lige nu i dette øjeblik, eller sådan i de her dage? Ja, i de her dage. Lige i de her dage, der tænker jeg, fuck, bare jeg dog kunne få lavet den der video, som skal starte det kursus, jeg skal lave på engelsk. Jeg er ved at lave online kurser jo, ikke? Og jeg kan godt mærke, at jeg har stadig den der, jeg synes ikke, jeg er dygtig nok til engelsk. Og mine amerikanske venner, de siger, but that's a good thing. Folk skal kunne høre, du er dansk, du skal have den der danske accent. Men jeg kan godt mærke, det holder mig lige lidt tilbage alligevel. Så det går jeg og arbejder med. Det er det, jeg beskæftiger mig mest med. I din tankevirksomhed, det er det, der kører. Ja, og så ind imellem, så besluttede jeg mig til, i morgen kl. 10, der laver en video. Lige meget hvad der sker, så laver jeg en video på engelsk i morgen. Og så ser jeg, hvordan det bliver, ikke? Ja. Så det er det, jeg tænker mest på. Jeg bliver meget sød. Jeg har jo lavet 5 udsendelser i yoga-podcasten på engelsk. Nå, ej, ja. Fedt. Godt gået. Det var ret frygteligt. Fantastisk. Men det er, man klarer den jo. Ja, ja, ja. Ikke også, så prøver, men det er helt sikkert, at jeg ikke føler mig så specifik, som jeg kan være på dansk. Det er det. Okay. Jeg skal lige tænke, om jeg har flere ting at spørge dig om, som er upassende. Nå jo, og så tænker jeg måske også lige en del på, hvad jeg skal lave på Tenerife, fordi jeg har jo besluttet, at jeg skal være på Tenerife fra 1. oktober til 1. april. Men er det noget, du gør hvert år? Nej, jeg har sagt det i 3 år, har jeg sagt. Næste år, så er jeg ikke i Danmark om vinteren. Næste år, så er jeg ikke i Danmark om vinteren. Og det er ikke helt lykkedes for mig, men i år, der lykkedes det. Så jeg har bare blevet ved med at sende det ud til universet, sende det ud, sende det ud og sende det ud, ikke? Og nu lykkedes det. Og jeg har en lejlighed i 6 måneder på Tenerife. Ja. Men det er også fordi du handler. Ja. Du er en handlingskvinde. Ja, det er jeg virkelig. Ja. I'm a doer. Ja. Ja. Og det kan du godt. Du har ikke nogen, som har brug for dig. Altså, man kan jo sige, at det er jo sjovt, fordi nu er jeg blevet 50, så når jeg møder folk til fester, der siger, nå, hvad så har du børn? Og jeg siger, nej, det har jeg ikke. Så ser de jo kede ud af det. Nå. Som om, at nå, så har jeg misset mening med livet. Ikke også? Sådan er der altså mange, der har det, at børn, det er mening med livet. Ja. Og børn er jo vidunderlige. Men jeg må indrømme i dag, og det er jo også sådan virkelig et tabu at sige, jeg er så glad for, at jeg ikke har fået børn. Ja. Jeg er så glad for, at jeg ikke har fået børn. Ja. For det første, så ville jeg formodentlig have fucket dem godt og grundigt op. Fordi jeg har haft så mange temaer at slås med, som jeg har. Ja. Og for det andet, så skal jeg ikke tage hensyn til dem. Jeg har ikke nogen at tage hensyn til. Mine veninder og voksne mennesker, de kan jo komme ned og besøge mig. Så får de en uge i solen, ikke? Jeg kan altså godt føle dig. Ja. Og jeg føler, at vores livsrejse har noget at sige hinanden. Ja. Fordi jeg har fået børn tidligt. Ja. Så de er der jo. Ej, ikke også? Fantastisk. Igennem alt mit mess og kaos og flytninger og hjemløshed og hvad har vi? Ja. Så er de der jo bare. Fantastisk. Men det er ikke sådan, jeg vil ønske for andre, at de fik børn så tidligt og under samme vilkår, så jeg kan sagtens følge dig. Det er med børn som alt muligt andet. Man skal gøre det, hvis man ikke kan lade være. Ja. Ikke? Man skal ikke gøre det, fordi man synes, man skal, eller manden forventer det, eller kvinden forventer det for den sags skyld. Vel? Man skal gøre det, fordi man kan bare simpelthen ikke lade være med at få de børn. Præcis. Ja. Mette, jeg har lyst til at spørge dig,
Hvornår er du den bedste udgave af dig selv? Jeg er fristet til at sige altid. Lige nu. Men det lige vil nu, simpelthen nu, være for nu, fucking arrogant, ikke? Hvornår er jeg den bedste udgave af mig selv? Jamen, jeg er jo faktisk altid den bedste udgave af mig selv, fordi selv når jeg ikke er særlig dygtig, eller god, eller har det godt, eller har haft en dårlig dag, eller drukket noget, jeg ikke kunne tåle, jamen, så er jeg jo stadigvæk så god, som jeg kan være, lige der. Så i virkeligheden er vi alle sammen altid den bedste udgave af os selv, fordi vi er så gode, som vi kan være, lige på det tidspunkt, hvor vi er det. Ja. Altså, jeg går rigtig meget op i ikke at gøre os forkerte. Ja. Det er sådan en ting for mig. Det er min kæphest. Ja, ja. Og er det ikke også det, fordi... Nu kunne jeg bare ud fra, at du har kæmpet med skam. Ja, ja, ja. Når man vokser op sådan der, ikke? Og får at vide, at man ikke er noget værd, eller bliver tilsidesat på en måde, så man i hvert fald føler det. Ja. Så kommer der en skamfølelse. Ja, helt vildt. Helt vildt, ja. Hvad? Jeg har skammet mig over at være til i verden. Har du det? Ja. Jeg er i vejen, jeg er til besvær. Ja. Jeg kan ikke... Jeg fylder, jeg må ikke bede om hjælp, og jeg kan ikke tillade mig at kræve noget, jeg kan ikke tillade mig at forvente noget, jeg kan ikke engang tillade mig at glæde mig over noget, vel, fordi i hvor mange år jeg er så uværdig. Jeg startede i terapi som 23-årig, men jeg tror, jeg havde den her følelse, eller de følelser, helt frem til starten af 30'erne, hvor jeg sådan begyndte at læse til terapeut, og virkelig seriøst gjorde noget ved det der med terapien. Ikke? Indtil da havde det været sådan lidt, at jeg sad i stolen og gjorde det, terapeuten sagde, men egentlig tænkte, hvis hun finder ud af, hvordan jeg virkelig er, så gider hun ikke at have mig i terapi. Men altså, jeg skjulte mig også for terapeuten. Det der, så meget. Ja, ja. Jeg løj også lidt for terapeuten, men jeg fik selvfølgelig noget ud af det alligevel, men jeg blev i min komfortzone. Ikke? Ja. Jamen, ja. Og det er et godt spørgsmål. Jeg kan faktisk ikke huske det lige nu. Men jeg har jo løjet på den måde, at jeg har skjult noget af mig selv. Ja. Når terapeuten sagde, at det ikke noget, der gør dig virkelig, virkelig ked af det. Nej, lidt ked af det måske, men ikke sådan meget ked af det, vel? Altså, jeg ville helst ikke helt derud, hvor jeg brød sammen, eller blev rigtig ked af det, vel? Det var for forfærdeligt. Men der er også noget med at være i kontakt med det. Ja. Lige på det tidspunkt. Ja. Altså, det når du siger det, så får jeg sådan et billede af mig siddende ved en psykolog. Ja. Og i sådan nogle bukser, som jeg ikke havde det godt i. Tøj, jeg ikke havde det godt i. Det er meget sensitivt overfor. Ja. Og se ud af vinduet på Nørrebro, og hvor hun havde spurgt om et eller andet almindeligt med, hvad skal du have for et arbejde, eller sådan noget, så har jeg været sådan, men det, så sagde jeg, det ved du godt, jeg ikke kan. Ja. Og så sagde hun, hvad mener du? Og så blev jeg sådan sur, fordi jeg følte, hun mobbede mig lidt. Selvfølgelig kan jeg ikke. Altså, jeg kunne ikke se, hvad hun... Nej. Jeg følte, at jeg projicerede helt vildt. Ja. Ja. Vildt. Og det er det, der sker, hvis man er... Ja, det er også nogle tunge ting, du har slæbt rundt på, ikke? Jo. Og meget selvhad, tænker jeg, lyder det som. Det kan jeg ikke, det må jeg ikke. Det, ja, det er rigtigt. Det vil jeg ikke lykkes med. Ja. Ja. Det er sådan virkelig en helt anden selvopfattelse, end jeg har i dag. Ja. Ja. Så hvad er det vigtigste ved din selvopfattelse i dag? Nu overtager du. Nej, jeg er bare nysgerrig. Nu sidder vi jo her og snakker. Ja. Hvad er det vigtigste ved din selvopfattelse i dag? Hvad er det vigtigste, du har opnået? Jamen, det er meget lige det, du siger med, at jeg skal ikke være skamfuld. Jeg er rigtig lige meget hvad, og jeg må gerne alt muligt, også selvom folk synes, det er mærkeligt, eller det er tabuiseret, eller det ville jeg aldrig selv have gjort. Så kan jeg formå at være til stede i det, hvis jeg lever i integritet. Og jeg har sådan nogle regler for mig selv med, hvordan jeg finder ud af, om det er det. Det er for eksempel med at sige det. Ja. Hvis jeg kan tale om det, hvis jeg tør sige det, jamen så er det jo, altså... Jeg skal ikke have noget i mit liv, som jeg ikke taler om. Fantastisk god regel. Ja. Rigtig god regel. Fordi det skal ligesom kunne tåle lys. Ja, ikke? Lige præcis. Ej, hvor er det godt. Hvor er det smukt. Ja. Sådan. Vis dit shine. Ja, simpelthen. Uanset. Ja. Ikke også? Ja, ja. Ja. Jamen, det er vildt. Og det kan jo ske, selvom man måske for andre ser ud meget på samme måde. Har du ikke også nogle gange fået ved, at du ligner dig selv? Det var sådan noget, ej. Jeg har jo ikke set dig i 20 år, der er jo sket helt vildt meget. Hvad snakker du om? Altså, nu er jeg jo lilla hår, så ja, der er ikke så mange, der siger, at du ligner dig selv. Hvornår fik du det? Var det sådan en markering? For et år siden, cirka. For et år siden. Var det en markering særligt? Det var efter, jeg fyldte 50. Ja. Faktisk har jeg ville have lilla hår i 20 år. Og jeg har prøvet flere omgange sådan at få en skjult stribe inde i underhåret, hvor folk omkring mig så har sagt, ej, altså det der, det kan du ikke, det ser simpelthen for åndssvagt ud. Og så jamen, tænker, okay, så kan jeg ikke. Vel, så har jeg jo bare lavet mig styre af deres dom. Okay. Men da jeg så blev 50, så kunne jeg godt mærke, hvis jeg skulle give mig selv en fødselsdagsgave, så skulle det være, at nu var jeg færdig med at leve op til andres forventninger.
Ja, så nu skulle jeg fandme fucking have lilla hår. Og folk var sådan en, ej, mener du det seriøst? Virkelig? Skal du have lilla hår? Ja, gud fanden skal jeg have lilla hår. Altså, og så var der alligevel, det var lidt svært for mig, så jeg måtte lige sige til de allernærmeste, der måtte jeg sige, lige da jeg skulle til at gøre det. Prøv at høre, jeg vil ikke have, at du siger noget om, hvad du synes om det her. Og jeg vil bede dig om, hvis du kan, på nogen måde kan, så lad være med at lade dit ansigt vise, hvad du synes om det, når du ser det. Ej, hvor godt! Prøv at lade som ingenting. Kunne de det? Ikke det også? Kan man ikke. Og det kan kunne de. Ja, det kunne de. Ja, det var fantastisk. Det var sådan et pukkeransigt, du fik. Ja. Og da der så var gået lidt tid, så jeg ligesom selv havde fundet mine ben i det, så kunne jeg se, at jeg var rigtig glad for det. Og så sagde jeg til folk, så nu må I gerne sige, hvad I mener, hvis I virkelig synes, I har brug for det. Var det godt? Ja. Og så var der faktisk kun en, der sagde, ja, altså man kan sige meget om lilla hår, men køn, det er det fandme ikke. Alle andre sagde, ved du hvad, du har ret, det er lige dig. Ja. Og det er fedt, og jeg har det stadigvæk sådan, jeg bliver glad, når jeg møder veninderne, og de siger, ej, altså det der lilla hår, fuck hvor er det flot. Ja. Ja. Det var et meget godt eksempel på, hvor præget vi er af, hvad andre tænker. Altså ikke fordi man sidder over i hjørnet og er bange for, hvad andre siger om en, men sådan ubevidst, ikke? Så ja, spejler vi os hele tiden. Og vi lader styre. Ja. Ja. Er den her flot? Nej, den er. Nej. Lige præcis. Hvad synes du? Lige præcis. Nå, synes du den er flot, så skal jeg gå ind noget mere. Det gør jeg. Ja. Okay, vi skal jo simpelthen til at runde af. Nej, skal vi ikke bare blive ved? Skal vi blive ved? Jeg skal have dig til at sige noget mere, for jeg vil gerne have sådan dine tre. Det her skal verden vide. Ja. Og det må gerne handle lidt om, hvis man har været i en dysfunktionel familie. Ja. Kan det lade sig gøre? Kan man bestemme det? Ja. Ja. Jeg har jo ikke været så sød med at give dig et oplæg, faktisk, fordi det har... Men jeg læser det ikke alligevel. Nej, okay. Det kan jeg lige så godt indrømme. Jeg læser sjældent oplæg, fordi at ofte, når jeg bliver interviewet, så tager samtalen en drejning. Det eller, kom lige til at gøre altså, her, kan det må gerne, det må gerne bare være et flow, vi er godt, i, hvor man er nysgerrig og spørger ind og finder et andet spørgsmål og sådan noget. Det synes jeg er rart. Ja, godt. Det er jeg glad for, at du siger. Ja, så jeg har faktisk kun oplevet et interview, der ikke var så fedt. Men ellers har det altid været sådan noget, hvor der var god dynamik og godt drive i. Det skal vi tror jeg. Ja. Det er et interview. Ej, nu skal vi have de der tre. Ja, det må vi have. Jeg vil gerne fortælle om det. Det er ikke, fordi det er hemmeligt, men det er mere interessant at tale om de her tre ting. Og jeg vil sige, at den første ting, man skal vide, det er, at der er ikke noget galt med dig, der sidder derude. Virkelig. Jeg mener det. Du er født fuldstændig perfekt. Fuldstændig perfekt. Alt, hvad du synes, der er galt med dig, alt, hvad du tror, der er galt med dig, det er noget, som nogen har fortalt dig, at der er galt med dig. Det er ikke sandt. Det er en løgn. Og jeg er ligeglad med, om du tror på det lige nu, men bare tag det med dig og husk det, og så sig det til dig selv en gang imellem. Jeg har hørt, at jeg faktisk er okay. Jeg er, som jeg skal være. Jeg har det inde i mig. Og du kan se det, fordi du for eksempel kan... se en hundevalp, og så kan du blive rigtig glad og nusse hundevalpen, og du kan smile, og du kan grine sammen med den, og du kan have den tæt på dig og sådan noget. Alt den kærlighed, som du kan give en hundevalp, det er jo et tegn på, at du har den kærlighed i dig. Alt det gode, alt det sjove, alt det kærlige, det har du i dig. Det er dig. Det er dig, lige præcis. Ikke? Så det er nummer to. Det er, kig på verden, se hvad du gør, og se hvad andre gør, som du synes er rigtig fedt. Og så stjæl med øjne og ører. Hvis du ser nogen, der gør et eller andet, så tænk, hvordan kan jeg gøre det der? Eller bare en lille smule af det. Det er den anden ting. Og den tredje ting, det er så også i forlængelse af det, at når vi sætter mål, så sætter vi ofte alt for store mål. Og det fucker os op, fordi så er vi dømt til fiasko. Hvis vi vil noget, så skal vi starte med, i stedet for at sige, jeg vil redde verden, eller jeg vil tage 20 kilo, eller jeg vil være den perfekte yoga-dyrker, så skal vi starte med at sige, hvad er det allerførste lille bitte skridt, jeg skal tage for at komme hen i retning af mit mål? Og så kun tage det. Kun fokusere på det. Okay? Altså for eksempel, jeg vil gerne lave en podcast. Okay, så i stedet for at tænke, jeg skal være lige så dygtig som frøken Guldager, så tænke, hvis jeg skulle lave en podcast, hvad skulle så være det første lille bitte skridt, jeg skulle tage hen imod at få og lave en podcast? Jamen det kunne være at finde en, jeg skulle interviewe, og så interviewe dem med min telefon. Mm. Okay? Og det er ligegyldigt, om det bliver godt. Det er bare for at komme i gang. Et lille bitte skridt i den rigtige retning, og så har du en kæmpe succes. Og du skal virkelig huske, at det er en kæmpe succes, når du har taget et skridt i retning af målet. Fordi det er det, der gør, at du bliver motiveret til at tage det næste, og det næste, og det næste, og det næste, og pludselig er du i mål.
Så det vil jeg sige, det er de tre ting. Rigtig gode trin. Ja. Eller råd. Ja. Jeg skal prøve lige at opsummere, ikke? Det var noget med en hundevalg. Ej, altså, det var... Ja, det var noget med en hundevalg. Det var, du er kærlighed. Mm-hmm. Tag fra andre noget. Altså, det er måske i stedet for at blive jaloux, ikke også? Ja, blive inspireret. Man siger, fedt, at du kan det, så må jeg også kunne det. Ja. Og så tag første skridt og synes, at gør det til en succes, ja, at du har taget første skridt. Ja, lige præcis. Godt opsummeret. Skide godt. Ja. Lækkert. Jeg skal lige nå at runde, fordi nu sagde du det ikke i din træ, men du sagde til mig før interviewet, at du har en særlig vision for kvinder over 50. Yeah. Kan du ikke bare lige nå at nævne det? Og så kan man jo se mere på din hjemmeside og i Mettes hjørner, men lige... Ja, jamen, jeg har slet ikke begyndt at tale om det endnu. men det er faktisk sådan, at før i tiden, der var det sådan, at når man blev 50, og børnene var blevet store og flyttet hjemmefra, huset var betalt, så lagde man sig på sofaen, eller manden lagde sig på sofaen med en skål chips og tændt for fjernsynet, og kvinderne satte sig til at brodere et eller andet grimt til børnebørnene. Ikke? Og var ligesom bedste forældre. Og så var det deres rolle resten af livet, at være bedste forældre. Og nu står vi fordi man døde tidligere også, ikke? Ja, måske, men også fordi, at sådan var samfundet bygget op. Okay. At man havde den rolle, at så var man bedste forældre. Det var ligesom ens rolle nummer to, når man havde forældre, så skulle man være bedste forældre. Ja. Men nu står vi faktisk i en situation, hvor bedsteforældrerollen er en meget lille del af kvinder over 50's tilværelse. Og desværre så er der stadigvæk mange, undskyld mænd, hvis jeg sidder derude og lytter med, og ikke er sådan, men størstedelen af mænd, de lægger sig stadigvæk på sofaen med en pose chips og tænder for fjernsynet. Men kvinder, de ser bedre ud, end de nogensinde har gjort. De dyrker yoga, de dyrker selvudvikling, de møder veninder, de innoverer, de starter virksomheder. Tager coachuddannelse. De tager uddannelse, lige præcis. De rykker så vildt, og det vil sige, at vi har en hel generation af kvinder over 50, som samfundet slet ikke er gearet til. Vi har simpelthen ikke rigtig nogen tilbud til dem, så de kan fyre den max af. Og det er faktisk sådan, hvis ikke jeg har set Jane Fondas podcast Third Part, inde på, hun har lavet en TED-talk, TED-talk, det er ret vigtigt, som hedder The Third Age. Så se den, gå ind og google Jane Fonda TED-talk, så finder I den. Og hun fortæller nemlig, at i de store firmaer i USA, der er det i bestyrelsesposterne, er det primært kvinder over 50, der sidder på magten. De store formuer, det er primært kvinder over 50, der sidder på de store formuer. I de høje stillinger, de rigtig høje, der er rigtig mange kvinder, jeg ved godt, der sidder ikke så mange i regeringen, men der sidder faktisk rigtig mange kvinder på høje poster, og det bliver mere og mere. Vi er på vej mod et kvindedrevet samfund. og der er ikke rigtig, der er ikke samlingspunkter for det. Vi har ikke talt så meget om det. Vi har ikke talt om, hvor fantastisk det er at være over 50. Det er stadigvæk sådan, at kvinder på 30 og 40, nogle kvinder på 30 og 40, er bange for at blive ældre. Det skal I ikke være. Det er super fedt at blive 50. Det lover jeg. Det er så fedt, fordi man er et sted, hvor man har prøvet det hele, og man har set det hele, og man har nået alt det, man skal, og man har levet op til andres forventninger. Og nu kan man slippe dem og sige, og hvad vil jeg så med resten af mit liv? Hvad har jeg lyst til? Skal jeg rejse verden rundt, eller starte et online firma, eller et eller andet? Og det skal vi tale noget mere om, og det kunne jeg godt tænke mig at gøre. Og så kunne det blive lækkert at være voksen, fordi det er jo det der med voksenbegreb, har jeg haft lidt imod, ikke? Fordi jeg synes nemlig ikke, det er så sexet. Det er okay, fedt. Men det er netop det, du sagde med, at man lever op til andres forventninger. Ja. Det er mere det. Ja. Ja. Find en plads at blive der. Ja. Men voksen handler om, at man er tydelig og har taget sit liv på sig, og vælger, hvad der skal ske med det. Ikke? Og når børnene er sendt hjemmefra, og huset er betalt, og manden han ligger der på sofaen, så skal vi piger, vi skal fandme have noget sjov. Altså, det skal vi. Ja, og jeg har brug for dig at vise mennesker til at sige sådan nogle ting. Hvordan skal jeg egentlig leve? Altså, der er jo ikke nogen grund til, at man alle sammen slår sig på de samme ting, vel? Nej, vi skal i virkeligheden genopfinde hele femølejre-princippet og kvindefestivaler og sådan noget, ikke? Ja. Sådan noget med at mødes i forskellige sammenhænge. Ja. Og udveksle erfaringer, og udveksle idéer, og skabe ting, og lave kunst sammen, og lave virksomheder sammen. Kvinder har jo ofte været kvinders værste fjende, og det tror jeg, vi skal til at gøre op med. Jeg tror, vi skal til at finde ud af at stoppe med det der pis, at vi er hinandens konkurrenter, og alt det der hønseri der. Jeg tror bare, at vi skal tage hinanden under armen og sige, hvad kan vi finde ud af at lave sammen i stedet for?
Og du er ikke mig, og jeg er ikke dig. Vi er forskellige, og det må vi gerne være. Og det er det, der skaber gnisten. Ja, ja. Fantastisk at tale med dig. Med I lige måde. I lige måde. Tusind tak for inspirationen, og dit lille hår, din gejst, og din video inde på Mettes hjørne. Ja. Jeg skal nok linke til den på min Facebook-side. Og tak for dig, og alt det, du gør. Det er så dejligt at opleve. Og tak til dig, kære lytter, fordi du er med mig endnu. Husk, at du kan lægge en review på iTunes, eller skrive en kommentar på facebook.com/yogapodcasten. Jeg bliver så glad, hvis jeg hører fra dig. På glædelig genhør, og have nu en fantastisk uge, hvor du husker at mærke din krop og mærke din sjæl. Så ja, det kan du se. Kan du synge os? Nej, det kan jeg ikke. Jeg vil meget gerne. Jeg gør det også, men ikke public. Nej. Jeg gjorde det for nylig, der sang jeg lidt på Facebook, bare for at slippe af med skammen, fordi jeg skammede mig sådan over, at jeg ikke kunne synge. Så lavede jeg en lille video, hvor jeg sang, Summertime, and the living is easy.